Der var engang et kongerige langt, langt væk i et feland. Dronningen, hun sidder på sin meget flotte trone med sin meget smukke stav. De havde en masse dyr. Mor, jeg har fundet et nyt dyr, må jeg godt få det? Ja. De havde et problem. Der var en meget ond troldkvinde. Mor, vil du se? Jeg har lært at flyve. Må jeg se? Ja. Juhu! Ej, hvor er det flot. Du er godt nok god. Juhu, hvor er det sjovt at flyve. Du er godt nok god. Tak. Miau. Pip, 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 pip. Pip, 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 pip. Nu forlader alle dyrene stedet. Også pandaerne. Og skildpadden og den der søshesten. Og hundene og kattene. Og de 3 heste. De 2 tvillinger og moren. De er tvillinger. Nu og forlader prinsessen og tjeneren, og de er rigtig gode venner. Nu flyver feen væk. Fordi hun skal hjælpe nogen. Ja. Hesten kommer lige tilbage for at hente dronningen. Okay, og kareten. Så nu rider vi afsted. Farvel, prinsesse. Nu er jeg alene her tilbage. Men nu udspionerer ravnen, og det vidste prinsessen ikke. Og det var den onde troldkvindes ravn eller fugl. Nu kommer hun og fanger prinsessen. Jeg tror lige, jeg gemmer mig om bag stolen. Nu tager jeg dig. Så ved de andre det ikke. Nu går vi hen til mit hus. Så nu skal vi op på taget. Det her det bliver sjovt. Hjælp! Jeg vil op herfra nu. Det kommer du ikke så længe. Jeg går nu. Men du kan få lidt mad. Husk det til helt indtil du dør. Du kan få det der. Du har ikke så meget, så nu går jeg. Og nu kører jeg væk i min karet. Hej. Nu kan du være alene hjemme. Kom så, fugl. Nu skal vi afsted. Så kom dronningen hjem igen. Hun tænkte bare, at hun var gået ind på sit værelse. Så sad hun på sin flotte trone, og hun var bange for, at hun var blevet væk. Hun havde kigget ind på hendes værelse og på hele slottet. Så hun tilkaldte alle sammen for at sige det. Se, jeg har en lille lanterne til dig. Så, nu kommer de 3 pandaer. De er så søde. Nu kommer de 2 føl. Ej, hvor er de søde. Nu kommer påfuglen og grisen og de 2 hunde. De er også søde. Og nu kommer de 4 katte. Eller 5 katte. Et halvt år senere. Så bliver de gift. Dum. Slut!